Jeg er hjemme. Nej. Hej, Jule. Hej, Fjord. Jeg har alle siderne, så nu kan vi få samlet julebogen. Jeg fandt endda den her. Det er en ekstra side. Den var gemt inde i en gammel gammel julekalender, som jeg har ødelagt for at få den her side op. Jeg føler mig så glad indeni. Alt det her antinissestop, det er væk. Og hvor er jeg glad for, at vores venskab var så stærkt, at vi kunne lave ultramagi i fjor. Så du kunne få mig tilbage hertil. Og tak, Jule. Og nu har du bandlyst den onde antinisse. Sort top. Så nu kommer han aldrig ud igen, for der er aldrig nogen, der vil være venner med ham. Ja, lad os få samlet julebogen. Nej, vent lidt. Jeg tænker, at... Værsgo, Jule. Mange tak. Ja, det er alle siderne. Nu skal I prøve at se noget rigtig sjovt. Den magiske julebog er nu samlet. Nu kan det blive jul. Så ses vi næste år. Farvel, Jule. Så blev det ærter en gang jul.